Hej, det er Mark fra Pelrec. Jeg står her med NOX AT10 18K. AT10-modellen er lavet i samarbejde med Augustin Tapia, og 18K-modellen her er egentlig bare en videreudvikling af den almindelige 12K-model. Det vil sige, at den har en lille smule hårdere ramme og overflade. Og derudover er selvfølgelig forskel på designet. Battet her er et dråbeformet bat. Det vil sige, at sweet spottet ligger lidt over midten og giver dig altså en god balance imellem power og kontrol. Overfladen er lavet med sandpapir, det vil sige, at du får altså lidt ekstra mulighed for at få lidt spin i bolden. Balancen på battet, altså selve vægtfordelingen, føles utrolig lav eller neutral. Det vil sige, at den føles let og nem at flytte rundt på i de svære defensive situationer. Altså det er et meget manøvredygtigt bat. Så er du en øget spiller, der er på udkig efter et bat med en god balance imellem power og kontrol, så er det her helt sikkert noget for dig. Du kan finde det inde på pelrec.dk eller komme forbi butikken her i Horsens. Vi ses.